Sverige. Men nu til fodbold og det hold, der har fået den mest imponerende premiere på den nye Danmarks turnering, og det er Frem. Inden dagens kamp mod HK havde Frem en score på 11-0 for kun 2 kampe. Meget er ændret for det modløse hold, der i fjor rykkede ud af 1. division. Svend Gers har spurgt, hvad der egentlig er sket. Det er svært at pege på en enkelt ting, men da vi rykkede ned, og der var flere spillere, der forlod klubben, der var vi sådan set indstillet på, at nu skulle der til at arbejdes koncentreret. Og vi vidste, at vi på vores andet hold havde 4-5 gode fodboldspillere. Samtidig har vi udefra fået 3-4 stykker, og sammen med de gamle stamspillere, vi har tilbage på holdet, har vi, synes vi selv, fået en god blanding af rutine og ungdom. Er det noget, der vil kunne fortsætte? Nu har I fået en kolossalt god start. Det er jo klart, at en start med 11 mål i 2 kampe, det kan ikke blive ved. Det bliver svært at leve op til. På den anden side, så tror jeg, at holdet har så mange kvaliteter. Der er så mange gode fodboldspillere på det hold, at vi sikkert ikke vil gå helt ned. Og vores mål i år er jo også først og fremmest at stabilisere situationen, så vi får rettet op på det dårlige renommé, vi fik sidste år. Uden i øjeblikket at tænke på oprykning? Det skænker vi overhovedet ikke en tanke. Men som Jan Poulsen sagde, det er svært at leve op til den stærke sæsonstart Frem har fået. Navnlig uden 2 af de faste spillere, som holdet måtte undvære i dag, Per Hester Hansen og Kim Vilfort, et stort talent. Fremmerne kunne da heller ikke i første halvleg navnligt leve op til sæsonstarten. Det er Frem i de mørke trøjer, der har spillet godt 7 minutter. HK i angreb. Nummer 10 Søren Andreasen og nummer 2 Ole Højgaard. 2 tidligere KB'ere, og så var det Bjørn Jørgensen, der misbrugte den kæmpe chance. Det tog tid for Frem at komme i gang. Opspillet på midten af banen var ellers ganske nydeligt, men foran straffesparkfeltet blev der nipset for meget. Ingen troede rigtigt på egen skudstyrke. Der er spillet 11 minutter her. Det var Kim Barslev, der afleverede, også bakken Ole Rasmussen, men en udmærket fodparade af HK's målmand Paul Pedersen. HK fulgte godt med i det første kvarter, men siden havde de ikke meget at byde på. Vi skal se endnu en chance for gæsterne igen efter en kombination mellem de 2 tidligere KB'ere, Søren Andreasen, der kommer her med nummer 10, og Ole Højgaard helt ude til højre med nummer 2, får den der. Og igen Søren Andreasen, men det ville stadig ikke lykkes. Men det ville det til gengæld heller ikke rigtigt i den modsatte ende af banen, hvor de fleste af Frems angreb løb ud i sandet, inden der kom en effektfuld afslutning ind i billedet. Her var det Henrik Dam ind til Kim Barslev, men stadig ikke punch nok i afslutningen, og de 2 hold kunne gå til pausen uden scoring. Men det kom til gengæld i anden halvleg. Her 11 minutter inden har Frem hjørnespark, og det er Henrik Dam, der sparker. Og prøv at se der. Henrik Steffensen havde tydeligt hånd på bolden. Skal prøve at se situationen igen. Hovedstød der, og så Henrik Steffensen hen og har hånd på bolden. Ingen tvivl hos dommer Helge Christensen om, at straffespark er den eneste reelle og korrekte afgørelse i den situation. Brian Nielsen skal sparke. Og sikker scoring helt ude ved stolpen, 1-0 til Frem. Med så meget ungdom på holdet er det naturligt, at Frem fungerer bedst i medgang, og målet var nøjagtigt, hvad der skulle til for at sætte holdet i gang. Dejligt opspil her fra Frem. Bolden ender hos Brian Nielsen. Og han tvinger Henrik Burlev til hjørnespark. Og det bliver igen Henrik Dam, der skal ud for at sparke. Og veteranen Lars Larsen højt til værs over alt og alle, Frem foran 2-0. HK var sjældne gæster ved Frems straffesparkfelt. Her var der dog hjørnespark til HK'erne. Her Vind boksede godt væk, og nu har Frems unge angriber forstået veteranen Lars Larsens retningspil. Har spillet godt en halv time af anden halvleg. Lars Larsen en dejlig bold frem til Allan Soberi. Ingen betænkningstid. 3-0. Det var Soberis 4. mål i 3 kampe. Han er et oplagt talent med store fremtidsmuligheder. HK's kræfter begyndte at svinde de sidste 20 minutter, og det var helt at holde Frem, der dirigerede begivenhederne.
og nu med langt større autoritet end tidligere i kampen. Igen er Lars Larsen med fremme, han spiller jo ellers stopper på holdet. Får så bolden der, og prøver at se igen en dejlig indenomsaflevering frem til Allan Soberi. Og en svær position, og alligevel får han scoret 4-0 til Frem, der nu har en målscore på 15-0 efter de 3 første kampe. Og Frem er nu det eneste hold i anden division med maksimumpoint efter de... Vejle. Her bringer vi en times uddrag af kampen med Jørgen Herbert ved mikrofonen. Københavns Idrætspark Kristi Himmelfartsdag er traditionen tro indbefattet finale i Dansk Boldspilunions landspokalturnering. Og mon ikke mange, der var vidner til giganternes møde i går mellem Real Madrid og Liverpool, håber og tror på, at dagens finalister Frem fra anden division og Vejle fra første kan gøre det bedre, eller i alle tilfælde mere underholdende, end aktørerne i mesterholdenes finale formåede det i går. Muligheden for en dejlig pokalfinale nummer 27 er absolut til stede. Banen er perfekt, og efter det voldsomme regnvejr i går er solen nu dukket frem for at kigge med. Kun blæsten kan være en smule generende for spillerne. Stemningen blandt tilskuerne er helt tip-top, og der er vel omkring godt 10.000 af dem i øjeblikket. Lad os se lidt nærmere på de 2 finalehold. Frem, der sidste sæson rykkede ud af første division, har været denne sæsons store positive overraskelse i anden division. Holdet er på førstepladsen efter 9 kampe, og med 31 mål er Frem Danmarksturneringens mest scorende hold. Så det lover godt for dagens finale. Det skal dog siges, at holdet fra Valby må undvære sin topscorer, 18-årige Kim Vilfort, der er med det danske Øglingelandshold i Vesttyskland, hvor det gælder kampen om Europamesterskabet for Øglinge. Men ellers er Frem i stærkeste opstilling, og der spilles som i turneringskampene efter systemet 4-4-2. Her har de Frems hold på mål nummer 1 Per Vind, det bagerste forsvar nummer 2 Ole Rasmussen, nummer 3 Lars Larsen, nummer 4 Henrik Thomsen, der er anfører, og nummer 5 Jesper Juhl. På midtbanen nummer 6 Carsten Rasmussen, nummer 7 Per Hester Hansen, nummer 8 Henrik Dam og nummer 9 Brian Nielsen. Og fremme ligger med nummer 10 Kim Barslev og nummer 11 Allan Soberi. Dagens modstander Vejle har klaret sig mindre godt i Danmarksturneringen, men til gengæld har klubben stolte pokaltraditioner. 6 gange er det blevet til en plads i finalen med 5 sejre som resultat. Og det betyder, at Vejle med sejr i dag kan sikre sig landspokalen til ejendom. Vejle må undvære skade Per Jørgensen samt Tommy Hansen, og holdet bliver herefter, som de ser her. På mål nummer 1 Alex Nielsen, det bagerste forsvar nummer 10 John Sivebæk, nummer 3 Knud Herbert Sørensen, nummer 4 John Laursen og nummer 5 Torben Sørensen. På midtbanen Ulrik Tykosen med nummer 12, nummer 6 Gert E, der er anfører, nummer 15 Tommy Andersen og nummer 7 Paul Erik Østergaard. Og fremme har Vejle med nummer 9 Michael Rasmussen og med nummer 11 Ibs Jacquet. Og her så kampens dommer Jørgen Mortensen fra København, og han er klar til at sætte kampen i gang, og vi er i gang med de første 45 minutter, og det er Vejle i hvide trøjer og blå bukser, der har givet bolden op og angriber altså mod højre. Knud Herbert Sørensen. Med nummer 4 er det John Laursen. Rasmussen laver frispark mod Tommy Andersen. Det er Paul Erik Østergaard og nummer 10. Det er Sivebæk, der står klar, men hjørnespark, kampens første, og altså hjørnespark til Vejle. Og det er som sædvanligt Paul Erik Østergaard, der skal ud for at sparke fra venstre side. Tilbage til Knud Herbert Sørensen, og et godt skud.
Glimrende skud. Torben Sørensen var det med venstre benet lige forbi målet. Frisk start på denne 27. pokalfinale. Jesper Juhl. Og Henrik Dam til. Brian Nielsen, der optræder for første gang her i Idrætsparken. Og så tages Holm til hjælp og frispark til Frem, og her skal vi nok lægge mærke til, hvordan Lars Larsen går med frem. Vi kan ikke se ham i billedet nu, men er på vej ind i strafsparkfeltet, og det er Jesper Juhl, der skal sparke frisparket. Og så er ikke dømt frispark. Jeg synes, Alex Nielsen bliver skubbet omkuld. Men i stedet indkast til Vejle. Igen Torben Sørensen, der skal kaste. Kosen og Lars Larsen. Knud Herbert Sørensen, der har bolden her, spiller sweeper bagerste mand i Vejles forsvar. Ulrik Tykosen, godt spil til Ib Jacquet. Og inde på midten stormer Tom Jandersen frem. Og Vejles andet hjørnespark. Og igen Poul Erik Østergaard ud for spark og inde på mål. Per Vind klar til at dirigere sit forsvar på plads. Godt skruet spark. Godt bokser væk også af Per Vind. Og så er der offside. Per Vind her har fået noteret 2 A-landskampe af en af Frems rutinerede spillere med over 250 kampe. Jesper Juhl. Godt taklet Ib Jacquet. Torben Sørensen, men bolden har været over sidelinjen. Og i den anden ende af banen ligger Frems Carsten Rasmussen og vrider sig på banen. Spillet stoppede et øjeblik. Kom lidt skævt ind i taklingen før. Carsten Rasmussen, som er kommet til Frem i år fra Hvidovre. Og altså en af de nye spillere på Frems hold. Og glemt af træner Jan Poulsen, der ligesom Vejles træner Ole Fritzen debuterer som divisionstræner i år. Og det er flot, at begge har formået at få deres hold i en pokalfinale. Og Carsten Rasmussen klar igen. Lars Larsen. Anfører Henrik Thomsen. Jesper Juhl.
Og så laves der frispark. Det er John Sivebæk, der går urelateret til Brian Nielsen. Brian Nielsen her, der for første gang optræder i Københavns Idrætspark, er kommet til Frem fra ØB. Og Lars Larsen her i en af situationerne, hvor netop Lars Larsen med fremme ved enten hjørnespark eller frispark. Næsten 300 kampe har han spillet for Frem. Torben Sørensen. Knud Herbert Sørensen. Brian Nielsen, godt spillet til Jesper Juhl. Thomsen, men bliver taklet af Gert E. Tommy Andersen. Stadig Tommy Andersen, der er ikke offside. Der er ikke rigtig nogen med på midten endnu. Godt gået fri her. Og Henrik Thomsen klogeligt ud til siden, hvor Jesper Juhl ligger klar. Det er tæt ved at blive farligt. Dam. Ole Østergaard. Nu er der Sørensen. Tommy Andersen. Roligt og sikkert spil. Vejle har Gert E. helt tilbage sammen med John Laursen. Det er de to, der dækker Frems to spydspidser, Kim Barslev og Allan Soberi. Her Brian Nielsen. Ja, det strømmer stadig ind med tilskuere. Man må sige, efter det vejr, det var i går, så er det jo glædeligt, at solen her er kigget frem og tilsmilet pokalfinalen. Lidt nervøsitet at spore her i starten, men det er der ikke noget at sige til. Kun 5 af spillerne fra hvert hold har tidligere deltaget i en landspokalfinale. Og det er 2 unge hold. Gennemsnitsalder på lige godt 23 år begge hold. Ulrik Thykosen og Gert E. Carsten Rasmussen godt ind til Lars Larsen. Og så rykker Brian Nielsen. Frispark af Torben Sørensen mod Per Hester Hansen. Og så rykker Ole Rasmussen, men bolden bliver for lang. Frem har sin styrke i angreb fra højre side, hvor bakken Ole Rasmussen ofte går med frem. Og med nogle farlige indlæg er med til at skabe en del af Frems målchancer. Godt spil til Kim Barslev, men knap så god tæmning. Der spilles forsigtigt i start. Det er der ikke noget at sige til. John Sivebæk. Ja, de 2 backs, Torben Sørensen og John Sivebæk, får meget spillerum, når Gert E. og John Laursen får mandsopdækket de 2 spydspidser.
så har de mere frit spillerum i siderne. Ole Rasmussen på at finde Alan Sobri. Henrik Thomsen. Så kommer Henrik Dam med ind på midten, men bolden forlanger helt over til... Godt spillet af Henrik Dam, og der er mål! Godt spillet af Per Hester Hansen ude på højre side til Henrik Dam, der sikkert placerer Alex Nielsen i Vejles mål, og herefter 12 minutter spil frem fra anden division foran i landspokalfinalen med 1-0 mod Vejle. Lad os se det her igen. Først Henrik Thomsen, helt over til Per Hester Hansen, og så inde på midten står Henrik Dam helt fri. Her først Per Hester, og så Henrik Dam helt udækket, uden chance for Alex Nielsen. 1-0 til Frem. En lovende start på denne 27. pokalfinale. Så er det Vejle, men sikkert indgreb af Per Vind. Per Vinds force ligger netop i at gribe ind ude i feltet. Er meget forudseende for, hvad der sker uden for eget strafsparkfelt og langt inde, altså også inde i sit eget felt. Kim Barslev. Per Hester til Henrik Dam. Per Hester igen. Ind på midten. Kommer Alan Sobri, men Knud Herbert når højst. Og så Vejle imod angreb. Ulrik Thykosen. Godt træk her. Men også godt taklet af Lars Larsen. Han er tung at støde ind i, Lars Larsen. Stor, rutineret. 24 landskampe har han spillet. God aflevering her til Henrik Dam. Så kommer Alan Sobri med. Der er han, men også Alex Nielsen. Afleveringen fra Henrik Dam ellers ikke særlig god, men det var alligevel ved at slippe hen til Alan Sobri. Jesper Juhl frispark mod Jacquet. John Silbæk. John Laursen. Og det er Østergaard. Så John Laursen inde på midten. Var Michael Rasmussen klar, men hjørnespark til Vejle. John Laursen. Vejles forstopper med nummer 4 og nummer 7 her, Poul Erik Østergaard. Flat spark. Aflevering fra Knud Herbert Sørensen. Nu her så kommer Ulrik Thykosen og scorer. Ulrik Thykosen har udlignet efter en fadæse i Frems forsvar mellem Per Hester Hansen var det. Lad os lige se det her. Det er jo Carsten Rasmussen. Og så kommer Ulrik Thykosen, og bolden rammer Henrik Thomsen uden chance for Per Vind Andersen. 1-1. Her hvor der er spillet 35 minutter af anden halvleg.
Barslev, men taktes godt. Og det er Henrik Dam med nummer 8, Frems målscorer. Der i øvrigt er opvokset i Frem. Per Hester med en ved siden af. Ja, frisk forsøg. Tempoet moderat, men absolut indimellem udmærket positionsspil. Her er det Vejles udskiftningsbænk. Bagerst ser vi træner Ole Fritzen og udskiftningsspillerne Bjarne Skov og Jørgen Bak Andersen. Michael Rasmussen. Yves Jacquet. Men det bliver Ole Rasmussen. Et stillingskrig i øjeblikket. Yves Jacquet. Tommy Andersen. Og så er der ikke rigtig nogen med inde på midten. To minutter er tilbage af første halvleg. Stillingen uafgjort 1-1, efter at Frem har været foran med 1-0. Kim Barslev, men også Gert E. Carsten Rasmussen. Gået af Ulrik Tykosen. Og godt fundet også til Yves Jacquet. Dommer Jørgen Mortensen mener, at Yves Jacquet spiller bolden med hænderne. Jeg slutter, at det er Per Vind, der spiller bolden med hænderne selvfølgelig. Og der er altså ikke fløjtet for hverken straffespark eller frispark. Det er Esther Hansen. Og så er tiden udløbet på mit stopur. Og muligvis lagt en smule tid til. Da Carsten Rasmussen er skadet. Henrik Dam. Svag aflevering, og så er det i stedet Michael Rasmussen. Og han er ved at slippe fri, så kommer Per Vind igen. Og hvem er inde på midten? Der er ikke rigtig nogen, og det bliver Carsten Rasmussen, der får reddet til hjørnespark. Vejles 5. hjørnespark. Og se her. Ja, Yves Jacquet kom ellers ind på midten. Poul Erik Østergaard. Men også Per Vind. Og så lyder dommer Jørgen Mortensens fløjte som afslutning på de første 45 minutter. Stillingen 1-1 efter at Henrik Dam efter 12 minutter spil
havde bragt Frem foran med 1-0 på en glimrende aflevering fra Per Hester Hansen. Og så i første halvlejs 35. minut blev det uafgjort 1-1, da Frems forsvarsspillere Per Hester Hansen og enten var det Ole Rasmussen, det så jeg ikke rigtigt, eller Carsten Rasmussen, der trådte i bolden, og så havde Ulrik Tykosen frit skud og scorede altså til 1-1. Men selvom tempoet ikke har været alt for højt, så synes jeg, det har været en udmærket første halvleg med glimrende positionsspil, hvor Frems spillere virkelig har bevist, at det er gode teknikere, og at de virkelig har kunne sidde på Vejle-spillerne i de første 45 minutter. Men okay, Vejle sluttede nok bedst, og 1-1 efter de første 45 minutter, vel passende. Og hvorfor ikke straks gøre klar til anden halvleg, hvor det er Frem i de tværstribede trøjer og hvide bukser, der gør klar til at give bolden op. Og må ikke vi får en, om ikke lige så god, så måske ovenikøbet bedre anden halvleg end de første 45 minutter. Der var meget godt spil, som sagt, men tempoet var meget moderat. Det er ofte sådan i slutningen af en kamp, så sker der noget, og lad os håbe, det også vil ske i denne pokalfinale. Per Hester Hansen. Ole Rasmussen. Jeg skal også lige nævne, at ingen af holdene har foretaget udskiftning. Tommy Andersen. Anføreren Gert E. Tommy Andersen, en af de spillere fra Vejles hold, der har været på landshold. Ganske vist yndlingelandsholdet. Ja, faktisk har 9 af de 11 spillere, som Vejle på banen, været på enten yndlinge, ungdoms- eller A-landsholdet. Så rutine mangler der ikke på. Paul Erik Østergaard, men også Lars Larsen. Sivebæk. Nu er Herbert Sørensen. Carsten Rasmussen. Og så også Paul Erik Østergaard i Tjerké-rykker. Så kommer Tommy Andersen, men også Lars Larsen. Han er rutineret, Lars Larsen. Rasmussen. Og indkast til Vejle. Torben Sørensen overlader bolden til anføreren Gert E. Frispark mod Paul Erik Østergaard. Godt rykket. Og igen, og så vil man ind på midten, men Per Vind kommer ind. Tjerké var ellers ind på midten klar, og Michael Rasmussen helt over, men godt grebet ind af Per Vind her. Spillet af Allan Suberi. Så er der frispark mod Per Hester Hansen. Et farligt sted, og Lars Larsen er allerede med fremme. En af hans favoritpositioner.
se, om vi får et Lars Larsen skud. Kim Barslev. Godt taklet af Knud Herbert Sørensen. Og her er et eksempel på, hvordan Per Vind hele tiden følger med i spillet ude på banen og er langt ude af sit felt. Og får taklet Ulrik Tykosen. Rasmussen. Og Lars Larsen. Ja. Det er ikke rigtig ramt på bolden, men er normalt farlig på langskud. Sparker godt med det venstre ben. Juhl. Rykker Brian Nielsen godt. Jesper Juhl laver frispark. Frispark mod Knud Herbert Sørensen. Ulrik Tykosen til Tommy Andersen. Svag aflevering. Så er det John Sivebæk. Og Per Hester Hansen laver frispark. Er fløjtet. John Sivebæk, der altså i dag spiller en slags højre bak, har ellers været meget scorende for Vejles hold i år. Scorede alle 3 mål, der Vejle i København. Vandt med 3-0 over Big 93. Og så må Søren ind og se lidt på Per Hester Hansen. Og åbenbart fået et spark over det ene ben. Per Hester, der bortset fra de 2 sidste år, hvor han har spillet i AB, ellers at sin fodboldtid har spillet i Frem. Og altså en af de 5 spillere, der var med til at vinde pokalen i 1978, da man skulle igennem 3 pokalfinaler, før Esbjerg var slået på efter omkamp og straffespark. Poul Erik Østergaard. Godt spark! Og overliggeren udmærket langskud frispark her af Poul Erik Østergaard. Og ved at overrumple Per Vind Andersen. Ja, han er også, lad os se det her. Godt spark, brækker lidt, og så rammer den overliggeren. Og jeg tror absolut ikke, Per Vind havde nået bolden, hvis den var inden for målrammen. Torben Sørensen, John Laursen, Silbæk, Tykosen. Tykosen. Og Ib Jacquet. Der er ikke vinket. Det er Michael Rasmussen. Inde på midten har vi Ib Jacquet. Ikke rigtig komme fri, Michael Rasmussen. Og så er der offside. Både Ib Jacquet og Tommy Andersen var offside.
Rasmussen, som ikke rigtig har fået lov at komme med frem i angrebet i dag. Rasmussen og Ole Rasmussen. Så er det Tykosen. Poul Erik Østergaard inde på midten. Shakir helt over ligger Michael Rasmussen. Han får den her. Men får ikke bolden under kontrol. Ellers godt spillet af Poul Erik Østergaard. Michael Rasmussen kom til Vejle fra Silkeborg i sin tid. Han er kun 20 år. Kosen fik sit driblinger der. Sivebæk. Ja, de kan godt Vejle. Så Kim Barslev. Det kan også blive for meget af det gode. Godt spillet af Per Hester til Barslev. Jeg synes, Kim Barslev her har gjort det udmærket. Så i betragtning af, at det er første gang, han spiller her i Københavns Idrætspark. Og i så vigtig en kamp. Og her får han så frispark igen. Faktisk samme sted som før, igen lige uden for straffesparkfeltet. Jeg ser, om Lars Larsen får mere ud af det denne gang, eller om man forsøger noget andet. I hvert fald er Henrik Dam og Brian Nielsen med ved bolden. Det bliver nok Henrik Dam, der får en kort bagud til Brian Nielsen. Og her og Torben Sørensen er lige ved at spille den i eget målnet. Hårdt presset af Allan Sobri. Men i hvert fald hjørnespark. Lad os se det her. Her kommer så Torben Sørensen. Og det er så Frems andet hjørnespark. Brian Nielsen. Henrik Thomsen. Godt spillet. Men også godt hættet væk af Knud Herbertsson. Og så i stedet Ulrik Tykosen. To Vejle spiller fri i højre side. Her en kæmpe misforståelse mellem Per Vind og Ole Rasmussen. Ligesom man troede, faren var over, Ole Rasmussen helt ud af det. Ligesom man troede, faren var over. Lad os se det her. Afleveringen alt for svag. Ole Rasmussen helt alene med målmand. Og udspiller totalt Per Vind. Det var næsten synd for Ole Rasmussen. Men altså Vejle foran her, hvor der er spillet knap 14 minutter af anden halvleg. Og så skifter Frem ud. Det er 12. manden Finn Bak, der sker. Og han erstatter Brian Nielsen. Men altså Vejle foran med 1-2 på selvmål. Ja, træner Jan Poulsen er også nok lige så meget som Ole Rasmussen.
Østergaard. Og så tæt ved igen. Hans skud rammer Henrik Thomsen, men starten er dog taget så meget af, at Per Vind ikke har besvær med at opfange. Og som der står her, spillede en halv time anden halvleg. Vejle foran med 2-1. Poul Erik Østergaard. En svær aflevering til Tommy Andersen. Henrik Thomsen. Lars Larsen er rykket helt frem i Franks forreste linje. I stedet er Carsten Rasmussen rykket med tilbage og hjælpe Henrik Thomsen i det bagerste forsvar. Og spil til Ole Rasmussen, men får ikke fat i den. Og så kommer udskiftningen, og det bliver ikke, som jeg sagde, Allan Subbery, men til gengæld Kim Barslev, der ryger ud. Og ind kommer, som nævnt, Bjarne Munkø med nummer 13. Og det var altså de to debutanter i Københavns Idrætspark, som Frem nu har taget ud. Henholdsvis Brian Nielsen og Kim Barslev. Ikke noget at sige til, hvis der har været et pres på deres skuldre. Jacquet. Tommy Andersen. Og så frispark. Bjarne Munkø. Lad os så se, om Poul Erik Østergaard eventuelt vil forsøge sig igen. Sidst blev det til et skud på overliggeren. Og man er klar over i Frems forsvar, selvom det er langt ude for strafsparkfeltet, at det kan blive farligt. Og Poul Erik Østergaard. Men denne gang langt over. Poul Erik Østergaard også med i finalen i 1977 mod B1909, hvor Vejle jo vandt. Jesper Juhl. Og Jacquet imellem. Og igen Jesper Juhl. Det er Hester. Et bak. Frank kan ikke rigtig få sit flydende angrebsspil til at køre. John Sivebæk. Godt taklet af Jesper Juhl. Det er Ib Jacquet, der humper rundt ved sidelinjen, har taget støvlen af. Og så er Ib Jacquet ved at være klar igen. Og i mellemtiden har jeg så fået det officielle tilskuertal. Og der er sandelig kommet mange i sidste øjeblik, for der er ikke færre end 17.500 tilskuere. Og det må siges at være ganske flot. Noget kunne tyde på, at man igen er ved at få landspokalfinalen til at blive noget attraktivt inden for dansk fodbold. Sidste år, da Hvidovre og Lyngby mødtes, var der 23.500. Og de leverede også en glimrende finale, som Hvidovre jo vandt ved 5-3. Og i øjeblikket er Vejle ved at skifte ud. Udgår med nummer 12, Ulrik Tykosen, og ind kommer med nummer 17, Jørgen Bak Andersen. Og Ib Jacquet er altså klar igen.
men her Jørgen Bak Andersen. Så er der 10 minutter igen. Et stilstand i spillet. Frem skal til at skrue tempoet op, hvis de skal gøre sig håb om at få udlignet og frem til en eventuel omkamp. Det er jo sådan, at hvis kampen skulle ende uafgjort, så bliver der omkamp. Og ender den også uafgjort, så skal der en ny kamp til. Men her skal der så til gengæld falde en afgørelse. Så her fortsætter man med omkamp og straffespark. Da vi ikke har gentaget situationen fra 1978, hvor kampen først blev afgjort, pokalfinalen først blev afgjort efter 3 finaler. Bjarne Munkø. Så Frem-spiller ikke bevæger sig godt nok i øjeblik for hinanden. Henrik Dam. Bak her, 12. manden, scorede i søndags for frem mod Skovbakken. Mere højde på frisparkene, når Lars Larsen er med op i straksparkfeltet. Så kommer John Laursen helt i venstre side. Han har ikke rigtig nogen med sig, men Jacquet når alligevel halvvejs med frem. Rasmussen. Der ligger ikke nogen ind at hjælpe ham. Rasmussen. Henrik Dam. Godt fri. Bak. Jeg synes, Finn Bak laver frispark. Det er også dømt. Men hægter Jørgen Bak Andersen. Der er ikke rigtig noget, der tyder på, at Frem kan fremtvinge scoring. Stedet her i Jacquet. Og ved at slippe fri, og hvad så? Jeg synes, at han laver frispark. Og en stor chance i stedet til Forlæg Østergaard, men lige forbi målet. Jeg synes nu godt nok, at Jørgen Bak Andersen lavede frispark. Lad os se det her. Men skuddet forbi. Dam, Finn Bak. På højrefløjen har vi Ole Rasmussen fri. Får den her.
Lars Larsen. Finn Bak. Godt spil her til Bjarne Munkø. Og så til Lars Larsen. Og glimrende redning af Alex Nielsen, men også godt hovedstød af Lars Larsen, der placerede bolden helt op i det ene målhjørne, og jeg er bange for, at Alex Nielsen rablede mod stolpen. Lad os se det her. Først bolden fra Finn Bak helt ud i venstre side til Bjarne Munkø og Lars Larsen. Og jeg tror, at Alex Nielsen rammer lige ind i målstolpen. Alex Nielsen, 22 år, der har spillet mere end 100 kampe for Vejle, kom i sin tid fra Amager. Spillede 12 ungdomslandskampe og som nævnt tredje målmand i VM-landsholdstruppen. Får det en gang til. Først Bjarne Munkø, og så et godt hovedstød for Lars Larsen. Men også en meget, meget, meget flot redning af Alex Nielsen. Hjørnespark til Frem under alle omstændigheder. Noget kunne tyde på, at Alex Nielsen har fået en flænge over det ene øjebryn. Men i hvert fald klar igen. Det er Henrik Dam, der står klar for at sparke hjørnesparket. Og Lars Larsen i luften, men også Alex Nielsen. Bjarne Munkø. Så laver Bjarne Munkø frispark mod Torben Rasmussen. Torben Sørensen. Og Vejle har fået 13-manden, der i øvrigt spiller med nummer 14, Bjarne Skov på banen, i stedet for nummer 15, Tommy Andersen. Her Poul Erik Østergaard til Jørgen Bak Andersen. Den anden af reserverne. Der har vi ind på midten. Ib Jacquet helt fri. Og skyder på Vind for blokeret Ib Jacquet igen. Men der bliver reddet til hjørnespark. En stor chance, lad os se det her. God aflevering ind over, helt fri. Ib Jacquet. Godt blokeret af Per Vind. Og så reddet på faktisk selve målstregen. Ja, han er også Ib Jacquet. Scoret i den sidste pokalfinale 1977 mod 1909 til 1-0 for Vejle. Poul Erik Østergaard. Og så taber Per Vind bolden, men igen Ib Jacquet ikke rigtig ramt på den. Ja, der er vinket for offside. Jeg synes ikke, det var nødvendigt at stoppe spillet her. Bjarne Munkø. Og så kommer Lars Larsen, men også Alex Nielsen. Tiden går, der er kun 2 minutter tilbage. Men der er absolut nogle store tilbud i begge ender. Så er det Ib Jacquet og Henrik Thomsen og Per Vind. Tydeligere trætheden er med at melde sig hos især fremspillerne. Løber lidt tungere nu. Flytter sig ikke så meget for hinanden. Men absolut være med til at skabe en udmærket finale med godt positionsspil. Dog ikke det helt store tempo. Frispark til Vejle. Og selvfølgelig glade tilhængere for Vejle. Det må der komme mange af. Og i øvrigt er Vejle jo som regel et populært hold her i Københavns Idrætspark. Ikke offside. Inde på midten af Jørgen Bak Andersen helt fri. Og også Michael Rasmussen, der kommer her. Og får skudt med godt klaret af Per Vind. Offside. Offside mod Jacquet. Og op i Frems strafsparkfelt ligger Michael Rasmussen og ømmer sig. Han har fået krampe, ser det ud til. Så det er ikke alene Fremeren, der er ved at være trætte.
Jesper Juhl. Så Lars Larsen i luften. Roligt og sikkert at skyde her på Sørensen. Sivbæk. Jørgen Bak. Ole Østergaard. Det er absolut de sidste kræfter, der bruges nu, og på mit stopur er tiden udløbet. Så meget kunne tyde på, at Vejle sikrer sig landspokalen til ejendom. Har vundet den 5 gange tidligere ud af 6 finalepladser. Det må sige sig være imponerende. Og nu bliver det altså 6. gang i 7 finaler. Det bliver til sejr. Bak. Sidste mulighed måske, men en svær aflevering bliver alt for lang. Og jeg tror, 1 minut markerer dommer Jørgen Mortensen. Har altså lagt næsten 2,5 minut til den ordinære spilletid. Ikke noget at sige til, at Vejle-spillerne giver sig god tid. Fløjte, men ikke for tid endnu. Markerer for, at bolden ikke har været ude af strafsparkfeltet ved målsparket. Så det giver det, der i stedet sparker. Og så lyder slutsignalet fra dommer Jørgen Mortensen fra København. Vejle har sikret sig sin 6. pokalsejr og dermed landspokalen til ejendom efter at have vundet finalen i år mod Frem med 2-1. Frem var ellers foran på et mål af Henrik Dand efter 12 minutter spil i første halvleg, men så fik Ulrik Tykosen udlignet i første halvlegs 35 minutter blev Ulrik Tykosen efter en stor fadæse i Frems forsvar. Og her i anden halvleg, ja, der var det Frems bak Ole Rasmussen, der måtte lide den tårt og score selvmål efter 14 minutter i en ellers ufarlig situation. Og dermed 2-1 til Vejle, der altså har vundet pokalen til ejendom. Og selvfølgelig lykkelige Vejle-tilhængere. Jeg synes, det var fortjent efter anden halvleg. Frem begyndte udmærket med glimrende positionsspil, men her i anden halvleg overtog Vejle mere og mere spillet. Fremmerne kom ikke rigtig til ord, og Vejle viste, at det var det mest rutinerede hold, selv det fortsat er et ungt hold, kun 23 år. Og selvfølgelig også glade Vejle-spillere, der ellers har haft nok af skuffelser i de første 9 kampe i turneringen. Og en glad målmand, Alex Nielsen, der absolut havde sin del af æren for den flotte Vejle-præstation, stod en glimrende kamp, ikke mindst her i anden halvleg med den flotte redning fra Lars Larsens hovedstød. En af Vejles bedste, synes jeg også, var Michael Rasmussen og Poul Erik Østergaard på midtbanen. Og takstfast lyder det så for tilskuerne, hvor der i hvert fald er mindst 15.000 tilbage nu, der ønsker at hylde Vejle. Vejle, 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 og flagene, som I kan se, vejer over ligesom i England. Det er jo dejligt, at man her i Danmark kan få næsten den samme stemning som ved en engelsk pokalfinale. Og efter faktisk i nogle år, at landspokalen har været lidt præget af dårlige tilskuertal, ja, så har man altså fået tilskuertallet op på over 17.000 i år, og sidste år, som sagt, over 23.000. Og skuffede fremspillere, der dog stadig kan se tilbage på deres succes i Danmarksturneringens anden division, hvor de fører, og som absolut også var med til at give en god finale 1981. Og her har vi så kulturminister Lise Østergaard, der overrækker landspokalen til Gert E., der altså kan tage den med hjem i sin klub
hvor den kan få lov at stå til evig tid. Nu skal der udsættes en ny landspokal. Vejle har altså sikret sig den første her med 6 sejre i alt. Og der er altså 5 af spillerne, der har prøvet det her før, nemlig Knud Herbert Sørensen, Gert E., Poul Erik Østergaard, Ulrik Thykosen og Yves Jacquet. De var alle med til at vinde pokalen i 1977, hvor B1909 blev slået med 2-1. Og med billederne af disse lykkelige Vejle-spillere, der løber over til deres tilhængere med pokalen højt hævet, så alle deres tilhængere kan se den, slutter vi denne transmission fra den 27. landspokalfinale i fodbold. Og altså med en sejr til Vejle på 2-1 over Frem. En kamp, og det er den, vi skal se om lidt. Men altså fakta fra 1. division. AGF Viborg 4-0. Her scorede Lars Bastrup 3 af AGF's mål. Et ægte hattrick var det. Lars Bastrup, der jo også scorede i VM-kampen mod Italien i sidste uge. Og flere resultater. KB Kastrup 1-1. Køge B93 1-1. B1901 Vejle 1-4. OB Næstved 1-3. Ikast Herfølge 5-4, og altså Esbjerg B1903 3-0. Jeg kan også fortælle, at der var 6.200 tilskuere til kampen mellem AGF og Viborg i Aarhus. Og nu er vi klar med billeder fra aftenkampen mellem Lyngby og Hvidovre, 2 af topholdene i 1. division. Her får de svaret på, hvordan det gode resultater fra 1. division betyder, at B93 nu har øget sit forspring på førstepladsen. B93 fører nu med 17 point. KB kommer på andenpladsen med 15, og derefter følger Hvidovre og Lyngby. OB og Ikast er sidst. Og nu er vi klar med billeder til 2 af de bedste placerede hold i 2. division. Det er Brøndbyerne, der var nummer 1 inden dagens og aftens kampe, og Frem, der lå på en 3. plads. Efter nederlaget til Vejle i pokalfinalen Kristi Himmelfartsdag, løb Fremmerne ind i en ny skuffelse og et nederlag sidste søndag i Aalborg. Så et af spørgsmålene inden dagens kamp mod Brøndbyerne var, om Frems fine forår nu var forbi. En fortsat negativ reaktion var der nu ikke meget, der pegede på i begyndelsen af kampen. Det er Frem i de tværstribede trøjer og hvide bukser. Frem er begyndt bedst, har haft et par gode forsøg. Her er der spillet 13 minutter. Bolden til Brian Nielsen i venstre side. En herlig høj aflevering, der kommer Per Hester Hansen. Og så kommer Kim Vilfort og 1-0 til Frem. Det er nærmest et klassisk mål, så en dejlig aflevering ligger lige der, hvor Paul Funk i Brøndbys mål ikke kan ud og gøre noget ved den. Og der kommer så Hester Hansen, har set Kim Vilfort bagude. Og så et dejligt fladt skud helt ude ved den ene målstolpe. 1-0 til Frem.
Brøndby havde det svært over for anden divisions bedste forsvar, som kun har lavet 10 mål gå ind i 11 kampe. Frem igen i angreb. Og igen går Brian Nielsen godt i position i venstre side. Igen en god aflevering mod midten. Og der kom Kim Vilfort igen, men denne gang var han ikke i balance. Her kommer afleveringen fra Brian Nielsen. Hættes bagud til ham af Allan Soberi. Men se, han kommer under bolden og over mål. Kampen var jævnbyrdig og underholdende. 2 gode tekniske hold og spillere, der kunne tænke og handle selv. Kvalitetsmæssigt var den ofte på højde med en første divisionskamp. Her skal I se Brøndbys bedste forsøg i første halvleg. Godt gennemspillet angreb. Det her, spillerne flytter sig for hinanden. Dejligt skift til bakken Ole Østergaard, der var en af de fremtrædende på holdet. Og så en lille mesterlig detalje. Finn Laudrup løfter bolden frem til John Fransen. Mens et Frems forsvar er nået på plads og kun hjørnespark. Og Brøndby måtte gå til pausen 1 mål bagud. I anden halvleg måtte Brøndby undvære John Fransen, der var skiftet ud i pausen, men holdet kom ud med en endnu mere offensiv og kampivrig indstilling end før pausen. Men nu fik Frem lejlighed til at vise et andet af sine stærke punkter, de lynhurtige kontraangreb. Prøv at se her. Allan Soberi i højre side. Inde på midten stormer Kim Vilfort i position. Kommer der. Men en fremragende redning af Brøndbys målmand Paul Funk. Men gæsterne kom nu mere og mere med. Havde vel igennem hele kampen bolden mest, og nu udmøntede det sig også i målchancer. Vi er 12 minutter inde i anden halvleg. Flemming Hansen forsøger at komme fri af Carsten Rasmussen og fremsvinger hjørnespark. Det skal Finn Laudrup sparker, og vi skruer tempoet en lille smule ned. Der kommer sparket fra Finn Laudrup. Og der kommer Brian Kreuz, men Jesper Juhl klarer på målstregen for Frem. Vi hopper et par minutter længere hen i kampen. Frispark til Frem igen. Brian Nielsen med sit nøjagtigt indstillede venstreben. Lars Larsen i luften, og der ligger Allan Soberi, og dermed 2-0 til Frem. En ærgerlig dukkert for Brøndby, som ellers var ved at få greb om spillet. Man ser her Lars Larsen i luften, og Allan Soberi helt fri på midten, så noget straffer Frem normalt. Men Brøndby kom nu igen. Foretog endnu en udskiftning, da John Videl afløste den tidligere Fremer Anders Sundstrup, som ikke havde fået alverden ud af spillet mod sine tidligere holdkammerater. Det fik til gengæld John Videl. Kommer her i højre side. Dejlig resolut spark. Og Per vinder chanceløs i Frems mål. Lad os se målet igen og samtidig konstatere, at Brøndby ikke kom nærmere end 1-2 trods flere gode tilbud i de sidste 7 minutter. 2-1 til Frem over Brøndbyerne. Og resultaterne fra anden division her. Frem, Brøndbyerne 2-1. Fremad Amager, Herning 2-1. Der er det specielle at fortælle om den kamp, at Herning måtte starte med kun 10 spillere. Der skete det, at Herning-spillere kom for sent til et fly, og så måtte de sende spillerne over med taxafly. Dr. David Banner, physician, scientist, searching for a way to tap into the hidden strengths that all humans have. Then an accidental overdose of gamma radiation alters his body chemistry. And now when David Banner grows angry or outraged, a startling metamorphosis occurs. The creature is driven by
pursued by an investigative reporter. Mr. McGee, don't make me angry. You wouldn't like me when I'm angry. The creature is wanted for a murder he didn't commit. David Banner is believed to be dead, and he must let